Hej. Hej Nova. Hej. Du smager mad i Troldehjertets Hemmelighed. I dag der vil jeg gerne quizze både dig og Carla i, hvor godt at I kender dine troldekollegaer. Tinas troldequiz. Trold 1. Kan du gætte, hvilken trold der gemmer sig bag de her emojis? Altså det første jeg tænker er jo Caius og Baktus. Med tænder så tænker jeg Caius og Baktus. Det er helt rigtigt. Yes. Trold 2. Hvad siger du så til den her trold? Okay. Den er lidt sværere. Det ved jeg ikke rigtigt. Melder du pas? Ja, det tror jeg. Jeg tænker, det er Poppy fra Trolls. Trolden er jo pink, og hun elsker regnbuer og sådan noget. Jamen, ved du hvad, jeg kan afsløre, at det er helt rigtigt. Woo! Det har jeg aldrig hørt om. Jamen, selvfølgelig er det meget færdigt. Trold 3. Hallo? Dig derhjemme. Nu er det blevet din tur til at gætte på en trold. Så nu får du lige nogle ledtråde. Kan du gætte, hvad for en det er? Skriv det lige ned i kommentarfeltet.